Ej, det var bare overhovedet ikke fedt. Jeg blev så ked af det. Undskyld. Puha, jeg får helt klump i halsen. Ja, det var uværdigt. Ja, det var skrækkeligt. Prøv at stramme op, så hvis du bliver kvælt, så må du blive råd. Jamen altså, det er jo en historie om en dame, der er sengeliggende og som skal have et bad, og så kommer der en hjemmehjælper. Og det, der egentlig var ubehageligt, det var, at man ligesom så det fra hendes synsvinkel, så det... Man oplevede det, som om det var en selv, og det var sådan lidt ubehageligt. Du kunne vel ikke give mig et bad? Det kan jeg ikke, Gerda. Der er desværre ikke tid til det. Jeg fik en kæmpe klump i halsen. Specielt der, hvor at sengetæppet bliver trukket af hende, og hun skal til at vaskes. Og hun bare ikke kan få det her det rigtige bad, som hun gerne ville have. Jamen, det var skræmmende at se, men det var desværre virkelighed. Det, vi kæmper for i SF, det er jo vores velfærd. Det er jo både for vores børn og for vores unge og for de ældre. Så ja, helt sikkert. Altså, det er mega vigtigt. Ja, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at det ikke er en venstre ungdoms mærkesag. Det er meget langt væk, når man som 18-årig her sidder og tænker plejehjem. Det er jo ikke mig, men det er jo bare en virkelighed. Det er heller ikke mit fokus, det her med ældre. Men selvfølgelig er ældre rigtig vigtigt. Og jeg synes egentlig, det er vigtigt også at snakke om her, at vi skal rykke nogle penge fra de kolde hænder til de varme hænder. Jeg ved ikke, om det når top 3, men det fortæller mig, at vi har brug for at løfte velfærden, især for de ældre, men også for de unge.